God aften. Den er 4:30 nu. Lad os lave varm mad. Jeg er ved at ordne artikler. Jeg har 400 åben. Tænk på at kunne nå at lave en enkelt video en aften om den her Lockheed A12. Men jeg skal lige læse den igen, for det er jo nærmest, for det er også lavet og kigget på så meget, jeg har nærmest glemt det. Så man, det er så den første weekend i maj måned. Dejligt vejr jo, men jeg har så ikke penge til at bare tage ind til København og bruge 1000 kroner på sovsky. Det har jeg måske engang. Så nu lukker de der kreditkort, lukker de to. Lukker til august, så jeg ikke har brugt nogen penge på de der to kasker lidt efter. Jeg har fået besked, at de lukker. De lukker altså først til august. Så jeg er nødt til at vende mig til, jamen der er ikke nogen, der er ikke noget kreditkort. De to kaskredit lukker der på 2x20.000, og den der vil jeg ikke bruge af, for den er ved at betale ned på 0 kroner. Mangler 3 gange 1900 kroner, hvilken er rigtig mange penge for mig. 3.900, det er hvad jeg bruger til hele måned på mad og skole. Så det er 3 måneders mad plus 3.300 ekstra, nærmest til 3. 3 gange 1900 er 3 måneders mad, så lige 3, så i august 1900 plus 3.300 ekstra, så det er 5.200 til august. Det er penge til 3 måneders mad og sådan noget. Det er ikke sikkert, jeg har de penge til august. Nej, det er ikke sikkert, jeg har de der 3.500, men jeg skal have de 1900. Så de 1900 skal jeg have hele tiden. Så jeg ved ikke, om der er noget. Jeg skal i hvert fald koge ris. Der er der plads på en af de der klogeste med en af dem. Skal vi se. Hvad er det, holder sig til 5, 9, 8, 25. 25. Godt se der. Jeg tror, den er udløbet. Og det er sådan en, der er udløbet. Den to er udløbet. Den bruger jeg til kamerasativ. Vi kan også lave en baked beans. Men jeg synes, at vi skulle vente med den. Lad os lave sådan en med ost, og der skal også ost på, når man skal spise det her ost. Det holder så kun 2 dage, når det åbner sådan. Så det kan man godt. Vi kan lige have flåde tomaterne. Så man spiser bare, hvad der er mad. I skulle så skabe næste på måneder. Så lige pas på det der. Det er simpelthen skarpt som kniv, det der. Så lige lad den være der. Få den ned i. Lad os nu få den ind. Skyller ris. Så
Og man kan ikke lave varm mad mere nemt end det her. Så hvis man engang ikke går på det her, så får man altså ikke noget at spise varm mad. Så det er dejligt nemt at lave, men altså, det skal stadig ikke sættes over. Det skal stadig ikke sættes over sig selv, ja. Så Sandy. Og Kari. Så sæt det her på plads. Så en tallerken. Og 27 minutter, og så er det okay.